Nej, husk lige tandbørsten. Jeg vil synes, at baggrunden er lidt kedelig, så jeg vil sige, rykke lidt tættere sammen. Føles det mærkeligt? Nej, overhovedet ikke. Det er helt i orden. Jeg kan faktisk ikke lide baggrunden. Det er lidt bedre. Så det er spørgsmål, om vi skal kigge på hinanden, at vi bare skal snakke sammen, hvis vi kigger ind i kameraet. Det er der nogen, der gør, når det er smart, ikke? Men det er... Jeg synes bare, I skal snakke sammen. Ja, okay. Det er naturligt. Yes. Du siger bare til, når vi starter. I starter bare. Yes. Ja, Finn. Nu går vi jo i gang med det store FIT-projekt her i Socialforvaltningen i Københavns Kommune. Hvordan ser Socialstyrelsen på det projekt? Jamen altså, vi synes, det er et rigtig, rigtig interessant projekt, som Københavns Kommune her går i gang med, fordi I faktisk er pionerer på området. I er frontløbere på det her felt med at prøve FIT af i en kommunal sammenhæng og sammen med folk, der sidder med relationsarbejde på den måde, som SKP'er og hjemmevejledere og paragraf 85 støttepersoner gør. Der er I virkelig på forkant med udviklingen. Hvad er det særligt interessante ved FIT, som du ser? Jamen altså det interessante ved FIT, det er, at det fokuserer på relationen, og det er jo vigtigt for relationsmedarbejdere, og det fokuserer på, hvordan borgerne oplever den relation, og hvilke ønsker borgeren kunne have til den fagprofessionelle. Men ikke kun den fagprofessionelle som sådan, det er sådan set borgerens ønsker til hele indsatsen. Så det er ikke sådan en karakterskala på nogen måde. Nej. Så det er en stor interesse for det ude i landet? Ja, men altså FIT er et af de helt store interessante ting ude i landet. Og det der er det sjove ved FIT, det er ikke noget ledelsen finder på, det er ikke noget Socialstyrelsen finder på. Det kommer så at sige nedefra fra praksis i hele landet, hvor det popper op. Fordi folk synes, det er rigtig interessant og relevant for deres arbejde. Og man kan sige, at vi er de sidste, der har fået øje på det inde i Socialstyrelsen, men nu har vi også fået øje på det. Ja. Og så plejer man at sige, så har alle fået øje på det. Ja. Skal vi tage den der? Skal vi sige mere? Jeg ved ikke, om vi skal have en lille... Der var bare nogle sætninger lige før tidligere. Ja, det ved jeg ikke, om jeg kan få det til. Det virker lidt noget med noget. Okay, fint. Hvad tænker du så om, hvorfor er det særlig vigtigt at være en del af et forskningsprojekt omkring FIT? Hvad er der i det? Det er jo interessant at være en del af et forskningsprojekt, fordi at man får også mulighed for at få feedback på sin praksis, man får mulighed for at udvikle sin praksis, og man får mulighed for at få beskrevet det, der står, det man laver til daglig, at få det dokumenteret på en eller anden måde, som er meningsfuldt for den enkelte fagprofessionelle, og ikke bare sådan et eller andet, en masse krydser i et skema. Så jeg synes, det er vigtigt at være en del af udviklingen af noget, som handler om relationsarbejde, som jo er det, der optager mennesker, der har valgt at arbejde med at være en gang for hjælp for borgere. Og tror du, det er noget, som kunne have interesse i andre kommuner, at vi nu kigger på, hvordan virker FIT i det, vi har kaldt bostøtteindsatsen? Ja, der er ingen tvivl om, at andre kommuner vil kigge på Københavns Kommune og se, hvordan gør de det i Københavns Kommune. Fordi FIT er jo ikke sådan et koncept, man bare trækker ind, og så skal det bare gøres ens alle vegne. Der er nogle ting, der skal gøres på samme måde, men der er også mange ting, hvor det skal tilpasses til den lokale københavnske virkelighed, der hvor relationsmedarbejderne arbejder. Så den der afklaring af, hvor skal FIT være FIT, som det er alle vegne, og hvor skal FIT tilpasses København og det arbejde, der er her. Den proces vil man følge med interesse i alle landets kommuner, fordi alle landets kommuner, mere eller mindre, er stærkt interesseret i det her redskab. Fordi det er så respektfuldt over for den enkelte, og fordi det inddrager borgerstemmen, og fordi at den fagprofessionelle faktisk, måske for første gang, får systematisk feedback, ikke kun fra en supervisor, men faktisk fra hovedpersonen selv, borgeren. Så. Super.